på. Bumle bumle. Hvad siger Anders? Filmer du? Ja. Er det? Det er svært at holde den stille. Nu skal der. Prøv at se, Markus, nu skal han op bange. Det gør vi ikke, vel, skat? Jo, det Nej. der har jeg kørt op af flere. Ikke i dag, vel? Det er fjern. Nu fjern kommer. Fjern kommer og spiser Anders pig. Ja, du passer det fandme på. Du kører sammen også, så jeg. Så film den, når vi kommer der. Her! Fik du det der, hvor du sagde? Ja, det det Så her jeg lige tænke på det også. stå.